Det var Coca-Cola Freak, så spiller vi Røgen end dig. Kig på dig selv og se, hvad der sker. Ingenting. Du er faktisk ved at blive. Røgen. Punk i Dansk TV, måske for første og sidste gang. Det her, det var ægte aarhusiansk råhyggepunk fra Skolegade eller deromkring i Aarhus. Vi fik Lost Kids og to af deres numre, Cola Freaks og Røden Dig. Lost Kids under ledelse af Jan Jet. Jeg er tit blevet spurgt om, hvad råhygge egentlig betyder. Råhygge i punkversionen, det er, når man pryler bajer i kloakken. Os punkere, ikke? Nu skal vi have punkens modfase, de nye britiske...